Så hvis den lige starter, så lad være med at holde den. Nej, lige lad os køre 2 sekunder, så lige slukke den, og så laver vi lige det der bagefter. Ja. Men det skal køre noget tid bag. Ja. Så du lige... Har vi til olie med? Ja, der er olie. Okay, den tænder ikke nok. Altså, jeg ved ikke, om det er det rigtige sted. Så er der kraftigt gang i det. Ja, ja. Jeg prøver, så giver du lige bare en lille smule gas, så vi lige har lidt omdrejning. Ja. Får du handen til mig? Ja, det lyder sådan. Det er som om det er ikke, vel? Ja, men det er ligesom om, der ikke er rigtig, den ikke rigtig hjemme benzin. Ja, det? Okay. Ja. Jeg tror ikke, hun betyder mig, men... Lad os prøve noget. Prøv at tage tænding af den. Vi skal ikke huske på dem samtidig. Ej, lad os nu prøve at tage tænding.